Det gik fandme ikke godt. Nå, jeg fortsætter bare direkte igen med anden video her. Ja, det gør jeg jo. Så. Min her, den er blevet godt og grundigt smadret. Lidt i hvert fald. To lead your armies. Det kan jeg godt lide. Lead my armies, my ass. God damn it. Wide awake. Så der. Men jeg tror det her det var så par 2. Noget i den stil. Ja. Alley green. Ja, hvor mange alley? Sådan der. Så er vi også gode venner. Nej, så er han kraftigt også for 11. Hvor er det snød. Wow. Goddammit. Fuck my life. Fuck my life. Okay, jeg har. Of course. Det går nok. Han er ikke min. Learn a bitch. Ding ding dong. Okay. Det er bare sådan en skod. Yes, my friend. My ass. Wow. Okay, han er rimelig nørd, ham der. De kan sgu fandme angribe det ikke sådan der. Og de får klask. Jeg forstår nogle gange ikke de her racer. Det er sgu da underlige racer. Pink ally. Is someone injured? Is my aid required? Right away. Of course. Is someone injured? Yes, my friend. I am your servant. Så er den epic battle. Jeg er ikke så god til det her. Ja, det er meget nemmere at holde samtidig i gang i Minecraft. Det her det er bare sådan stille. Stille nu så stille. Selvom det gør den faktisk ikke. Jeg tror faktisk tværtimod, den vil gå ned nu. Jeg skal bare i gang med at nakke de her stupid ud. Rescuers from the pirates. Come on. There, that's so hard. God damn it, one fucking kill. Ja, nej. Pisselort, jeg tror lige jeg havde ham. Okay, hvis jeg bare får det her, så har jeg. Kom nu, mand. Jeg skal bare have et skide kill mere. And that was my fucking army. I don't have any forces. Sådan der. Is someone injured? Of course. Right away. Right away. Of course. Right away. I am your servant.
jeg glemte at snakke igen. Folk er så glade for det. Det er helt vildt. Nej, jeg tror ikke, de her videoer, de går særlig godt, faktisk. Jeg glemmer at snakke. Jeg sidder bare i min egen verden og sidder og tænker stille og roligt. Bitches. Fucking kill. Nej, jeg vil have sådan en der. Nej, det vil jo. Ej, hvor er det nede, så har de også en mega fed base også endda. Temple of Champions. Goddammit. Phew. Det havde ikke været så godt. Ja, nå, hvad sker der? Job's done. I am not afraid. Fail. Nå, jeg får hyreklasse, det er sjovt. Spil det er ikke så forfærdeligt sjovt, faktisk. As you wish. I am your Det er ikke så sjovt. As you wish. As you wish my ass. Of course. Ja, hold kæft, jeg er så dårlig til noget food i noget. Jeg er altid med at blive hyre slagtet. What ails you? Of course. As you wish. Now feel my wrath. Ja, dumme troll. Det kommer mig, der troller. I am your servant. On my way. Of course. As you wish. I am your servant. By the power of the light, burn. Now feel my wrath. Feel my wrath. Jeg kan godt lide det ham der, den fisende, der siger det. Right Nå, de var åbenbart allies. Of course. Right away. Be gone, spawn of darkness. Whoa, what the hell was that? Be gone, spawn of darkness. Some goblin sabbath was rescued. Giv mig noget plads, mand. Be gone, spawn of darkness. Fuck noget bullshit. Now feel my wrath. Right away. I am your servant. Right away. As you wish. I am your servant. Nå, jeg tror faktisk, jeg lige bygger noget Right away. base op her. Eller bygger en kæmpe herop. Elite, Elven, Swordman, Priest og Elven Archer. King of Felrod. Lykkes til at være dårlig. Kan jeg vide, man egentlig er meningen, man skal gå ud her? Nå, whatever. Jeg synes, jeg klarer det her godt. Sidder bare stille og roligt, mens jeg kigger og ser på ham. Det er han bare for... Her er mange klasse. Jeg har bare, hvor mange allies her? 1, 2, 3 allies. Jeg tror kun man måtte have en. Nå, men det er dem, der spurgte mig, ikke mig, der spurgte dem. Så det går faktisk helt nok. Guardian of Thunderfalls. Sådan der, man. Så kører vi kraften.